Vi kan oplægge en anden side til biblioteket, ikke i rummet, og jeg har tre dele af, at vi kort skisserer scenariet i rummet, som vi taler om, bydelen og byudviklingen i Roskilde. Jeg fortæller om den opgave, som vi steder overfor, sammen med Roskilde-bibliotekerne, og til sidst, hvordan vi har gjort det, og om vi på den måde er klogere i meget sammen til det, som vi har skisseret scenariet. Super kort, Ragnarok, som jeg skal finde navn på Danmarks Rådmuseum, efter den nye film i Roskilde. Og det er et museum, som er en del af Lillebysøen, som er en fin besøgsteder, som ligger i Lillebys Lejre, Roskilde Grøn, Frederiksted Kommune. Og bare lige for at sige, at det ikke står der, men som sagt, det er der udstilling. Det er et museum, der handler om ungdomskultur, vi har besøgt som topbrug og ungdomskultur. Det er Ragnarok, som vi skal hele oplægget på, til at gå over med dem, der det i dag. Og det er ikke en navn, men det er dårligt, fordi historien handler om, at man måske til verdenskrigen, så vi skal udslutte på noget verden, og at den her ældre, for første gang i historien, rejser sig op og siger, at den udslutte på vores eget liv, og det vil vi have, fordi vi ikke har et udslutte til krige eller at vi andet, men at vi der udslutte, at det er så udslutte for, som rotten, som det første, det bagte sprog, der det er. Så jeg fortæller på den her historie, om ungdommen, så han tager sig meget tilbage igennem sin musik. Det ligger her, det var til det midten, bare for at sige, musikeren, som er den her bydel, som kommunen har købt, nedlagt betonvarefabrik, og investeret rigtig, rigtig meget i. Ikke bare i Rottenstad, i Ragnarok, men også i politikere fra Roskilde til stede, men jeg vil faktisk sige, at det er en kæmpe anerkendelse af, at man i byrådet og byrådet har fast i og sige, at det her er nødvendigt, som vi kan smide sig i det her byrådet. Men det ligger over for festival klasse, det er halvdelen af vejen, der går der imellem. Og der er sikkert lige langt til stationen, som vi kan sige, at vi er med til stationen og stationen. Og nu er det slukket for den stedet for. Det, som er vigtigt i forhold til museets rolle, lige præcis her i bydelen, der har vi noget af den, der måske også er holdt i København, men her til 1000 kvadratmeter, det er, at de sammen med højskole, altså det sidste højskole, der åbner, og der kommer en anden interessant park i siden af, kan være en form for, hvad kan man sige, bydelsfacilitet. Det vil sige, at de faciliteter, vi skal tage både her som gratis, som er hele forhjælpdelen, men skal på det også på udstillingen, kan på en eller anden måde være med til også at gøre det tilgængeligt for, om det er den lokale grundlagsforening over i Stenkrogen, eller det er lokale teater, eller integrationsvalg, og så videre. Vi skal give os faciliteter i brug, som vi har for møde, hvor vi betyder faktisk, at det er tilgængeligt, spiller en kæmpe rolle i forhold til at hjælpe os med den her kompetence, vi spiller ind af, og hvordan vi hører med til vores kommunikative hjælp. Så på den måde har vi været helt afhængige af, at vi siger, hvordan kan vi have den rolle herude i den her bydel, som er et form for kulturudstyr af vores kultur. Her ser vi nogenlunde, hvordan selve bydelen kommer til at se ud. Vi har jo bagdelen af den, man kan sige, hele området løber hele vejen ind. Vil der være værksteder, der vil være skole, der vil være museum, og der vil også, kan man sige, at det kommer ind på, hvad det vil ende med også de butikkerne, men ikke så det er det, der er udløbende. Her udefra, hvor man kan sige, det er brugt, det er et scenarie, kan man sige. Så det var det, vi skulle bygge, og det var fordi, at vi kunne komme også hvordan museets formidling er. Vi skal bygge igennem 11 temaer, som handler i første omgang om vi skal studere. Det kan vi få en historie om, at vi skal bruge og studere en anden gang, så vi kan blive direkte til det, som så var udfordringen. Så vi kommer ligesom, hvad var det, vi kan sige til? Og det er 2009, vi snakkede om at lave det, der hedder Opbit, som er, jamen,
opgave for begge institutioner er at sige, jamen, hvordan kan vi på en eller anden måde genopstille os selv, hvordan vi også kan bruge den her opgave. Altså det, vi hjælper os med og facilitere os, hvordan kan vi så selv tænke bibliotekernes rolle ind i det. Det her med, at det er, hvad kan sige, der er det tredje rum, men måske er det det fjerde. Og så står vi den måde, at vi netop ikke laver et bibliotekstil, men man siger, hvordan kan vi uden væggene på den måde vi vil rigtig meget det samme. Vi starter med at have lidt det samme vision om, når man er biblioteket, at det ikke er nogen materialer, hvis det ikke er noget helst. Det skal bare være enten at benytte en dags og kasse op, det kan også være bibliotekaren, men at man har lidt den her kassetkampe. Men vi vil jo det samme rigtig meget. Vi har jo også en højskole i opdannelse og et åbent rum og løbeoverhus og kirkerne, og vi har museerne, og vi har spillestederne. Så vi har jo mange institutioner, også politik til Roskilde. Så et eller andet sted var det også at finde ud af denne her fuldstændig, det kunne have været mit stikord, om vi skal kende os selv. Museerne har været igennem lidt den samme proces, og er igennem den samme proces. Vi er nødt til at vide, hvem vi er, inden vi og så kan vi tage sig ud i alt det her alle de her roller, men hvor vigtigt det er. Så det var en opgave faktisk for os til biblioteker at prøve at bruge den her ramme og øvelse. Og nu ved jeg godt, at jeg prøver en lidt, men den her artikel fra politikken, det gør jeg, at vi kan bare særligt tæt, som jeg synes, der er en forbudtende point til det her biblioteker. Fordi det handler også om et stolletil, vi har om os selv og vores kerneværdi. Fordi der er det lige præcis, vi tilføjer. Så nu har jeg set, at andre står og siger, at det er også kan lidt meget at gøre, at vi måske ikke er det, man skal gøre. Men så må vi få rigtig meget at vide, også hvordan vi kan få det her, og vi må til det, der er ikke sådan. Men det der med at holde fast i det, der kan, og der tror jeg bare, at det er rigtig vigtigt, og det er det, der er sådan, at vi har den her litteratur, som er en rigtig vigtig, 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 I bringer også det, at du hører på museet, som handler om, og det er det, vi har fælles demonstrationer. Vi kan tilføre substans, vi kan prioritere og få det indhold i det, som jeg tror, der er mange andre institutioner, som prøver eller vil, men det er det, vi kan. Men der er en historie, der kan i det, og jeg tror bare, at for mig selv, det er det, vi kan bare, vi også i bibliotekerne om, at være meget skarpe på det her med, hvem er vi, og hvordan vi gerne vil, uagtet, at folk står og siger, at jeg har bare to bøger for meget. Egentlig glemte det. Det er det, der ikke er fuldstændig lige glemte, fordi hvis vi ved, hvor det er i det mindste, så lad dem endelig igennem den museerne. Så ved vi også, når det står på den kurs i hans, uanset hvad det er. Det var bare en lille kærlighed. Vi er jo lidt legekammerater, og vi kan godt sige, at vi er sådan på. Og det synes jeg, at den måde, vi faktisk har haft et rigtig godt samarbejde med bibliotekerne. Opgaven var ligesom, vi kommer til, hvordan vi har gjort det. Vi vil ikke til en aftale, også til bibliotekerne og Bokmuseet i sin tid. Vi fik en regering til for det. Vi havde lidt som en varmer inden i det gang, så vi fik en pris for det. En EU-pris og en pris i mit samarbejde. Det var fint nok. Men aftalen gik på, at vi skulle faktisk bruge bibliotekets kompetencer, altså skabe nogle synergier, og det er faktisk det, både med at bygge museet, skal vi gøre det på også i bibliotekerne, og så skal vi så til at være med så det har været opgaven, at simpelthen være med til det her. Det har været lige for lige så meget viden af politiet. Altså, man har hænderne på ryggen, det vil sige, at museernes vedkommende, så var der ikke noget med, at vi kan finde genstande og læse med det, der vi betaler. Vi vil prøve at tænke til formidling på et andet måde i bibliotekets rum. Samtidig til bibliotekerne, så lad være at tænke materialer i et andet måde. Og det er bare en aktivitet, som jeg synes, fordi at vi er så fuldstændig indtryk i det her, hvad er det, vi kan lære os, at det er så, at det der er mest stærkt. Så det var faktisk en øvelse, som jeg ser ud af, hvad ikke skærne, hvad de er, og uden at have sat i sine løbler og instruktioner. Det har været en meget lang proces, 7 år,
Og vi starter selv med, at man kan godt med udstilling på det udstillingsfaktiske beskidt, som er meget spændende, og lige så bare ikke at sætte ud op i det beskidt. Vi testede mange ting, også da man var i det beskidt, og det er ikke også en fødsel, at der er ingen mure, der er ingen ting, der er bare en kraftig grund. Og der skal vi prøve at sætte ud op i det beskidt, og det er det samme. Så det kan være en vigtig. Og der skal vi også være rimelig stramt i processen, fordi som sagt, at vi er meget konservative hver især. Vi kan se, at vi gerne vil stille sig med. Og det var mega fedt med den der guitar, der hænger deroppe, hvor sådan en gang i gang, det skal være rigtig stor, at jeg altså rigtig højt, at jeg bare kan stille sig op. Altså det er jo en sammen, og det gør man bare. Det kan være super cool, så ej, og det er jo også det, at man kan sætte sig med, at det er lige så fedt, at det er lidt stort, men det er jo godt. Så vi var meget, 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 meget specielt til, men vi var medarbejderne selv, kan man sige, der er med i det, man fik rigtig nede fra. Vi gik ind og lavede sådan nogle begravelseforretninger, så det er jo en bibliotek af deres materialer og alt muligt andet. Men medarbejderne var virkelig med, så sådan noget, vi stod som øje, og det går lidt op til min side, og det var en virkelig på den måde god proces, og vi stod dem til sig. Og så er det klart, at disse kunne blive kendt for os, så skulle vi ligesom lave vores egen musik, fordi vi skulle ligesom det tage op, at vi skal blive investeret. Og det er sådan set bygget op, at vi har nogle aktiviteter i form af nogle lille klubber. Vi har en megaspace, der siger, vi har værtsætter, vi ser på dem, at vi tager til den familie, det lille barn, der skal videre. Så har vi en digital familie, vi har en røde tråd, som er hele vores digitale samling, man kan faktisk finde sig i det, det går sig i det. Det er helt oplagt, og det har været aftalt, at bibliotekerne søger ikke mere i forhold til det nye, måske som det er i det. Vi har også brugt en standardkort, som er folks egen historie, fortalt om mennesker, udgangspunkt i mennesker og historie. Og så har vi et A-tid forløb med Sauron og Mason, hvor vi gør det sammen, og så vi til det første. Og så har vi den her fysiske del, hvor vi faktisk laver en, kan man sige, sound, og vi prøver at sige, hvordan kan vi så i det fysiske rum, altså i kassetten, det er selvfølgelig en udfordring, kan man sige, det er en udfordring, at når man ikke må have, kan man sige, på den måde bedre et, så gør vi det på en måde alligevel. Vi arbejder lidt med udgangspunktet, hvis der er en indbog, som er, at man har en måde en digitalformidling, men også, at man har Thank you.